eventyr måske noget, du forbinder med Hans og Grete eller Peter Pan. Eller måske tænker du på dannelsesrejser til Indien. Eller i hvert fald noget, som er lidt længere væk end Silkeborg. For mig så er eventyr først og fremmest at opleve noget nyt. Se ting fra en ny vinkel. Blive inspireret af det ukendte. At møde et nyt menneske med et åbent sind. Og hvem siger, at man skal længere væk end en baghave i nabolaget for at få den oplevelse? Jeg tror på, at eventyret er lige uden for døren. Og det er heldigvis ikke det eneste, der tror på. På min baghave, det er en forening, som startede som en lille sjov idé for blot et par år siden. Den vokser enormt hurtigt, og allerede i dag er der over 2.000 haver tilmeldt. Så enten du leder efter en sheltertur eller har dit eget telt med, så er det altid at finde lige nær området. I deres vedtægter der står ideen ret klar. Et netværk for primitivt rejste, der mangler et sted at overnatte. Overnatningen skal være 100% gratis. Vi vil igennem gæstfrihed og næstkærlighed skabe tryghed for færden i naturen. Men hvor starter man så? Du kan prøve at gå ind på brugminbaghave.dk. Det er i hvert fald det, jeg har gjort. Og i dag så har det ført mig til Nana fra Thisted Vestby. Der er flere måder, man kan komme til Thy på, hvis du befinder dig i Viborg eller omegnen. Du kan tage en tur til Jarbæk eller Skivefjord, så du lærer at sejle, og så ellers tage den derfra. Den tur kan i hvert fald varmt anbefales. Du kan også vandre i 19 timers tid i nordvestlig retning. Men hvis du har lidt mindre tid, så fungerer den direkte bus 940 også ret godt. Noget af det, jeg elsker allermest ved at bo med baghave, det er det her med at møde et fremmed menneske og opleve den overraskende store gæstfrihed og åbenhed, som ligger i alle de her møder, jeg i hvert fald personligt selv har haft. Det kan være enormt inspirerende at dele erfaringer og livshistorier og mærke, at vi vil hinanden, på trods af, at det ikke altid føles sådan, når man ser nyhederne eller går rundt i hverdagen derhjemme. Jeg har været heldig at møde mennesker, som også har lyst til at dele nogle af deres erfaringer med Brug Min Baghave med mig, men også med dig, kære seer, som ser med lige nu. Her i min lille serie, der får du en lille bid livshistorie fra de her mennesker, så du kan få en smag på, hvilken oplevelse du kan vente, når du selv åbner din have op, eller måske tager ud i landet på besøg. De andre afsnit, hvor vi blandt andet møder Jan fra Kravlund og Jytte fra Bryrup, den kan du finde på Til Midtjyllands Facebook og YouTube-kanal. Noget, der forundrer mig, det er det her med, at man næsten altid kan finde et eller andet overraskende, man har til fælles. I dag var det blandt andet, at vi begge to har gået et stykke af Caminoen, som er den her store sådan vandrerejse i Spanien. Så undervejs så har jeg suppleret Nannas historie med billeder fra min Camino, som lige så godt kunne være fra hendes egen. I første og andet afsnit, der snakker vi blandt andet om glæden ved det eventyr og menneskemøde, som Brug Min Baghave kan hjælpe os med at få. Og så kommer vi også ind på Nannas arbejde som ergoterapeut, specielt i hendes arbejde med søvn. Vi snakker om værdien i at sove udenfor, som Brug Min Baghave jo en direkte genvej til. Og så taler vi også om værdien i tyngdedyner. Hvis det er noget, du er mere interesseret i, så tag fat i Nana, for jeg er helt sikker på, at hun vil tage godt imod dig. Du er velkommen til at finde de her afsnit på YouTube eller Facebook, men du kan også sagtens nyde den her episode på egen hånd. Vi starter ud i det mere filosofiske hjørne, hvor vi snakker om at vandre og vores oplevelser med at være i naturen, og den følelse af nærvær, der som kan opstå, når man går i stillhed alene. Så find en god kop te og sæt dig til rette, så vi hopper over til Nannas hjemmebygget shelter. Jeg har tænkt meget over det der sådan begreb ensomhed og alenhed og sådan noget. Der på det seneste er jeg også begyndt at lægge mærke til, hvordan jeg egentlig nogle gange i min alenhed føler mig mindst ensom. Mm. Sådan fordi jeg netop har nærvær. Mm. Altså sådan igen er til stede. Mm. Det er faktisk den, der gør, om jeg føler mig ensom eller på en eller anden måde disconnected eller fremmedgjort. Altså sådan får den her følelse her, som man måske ville kunne kalde ensomhed. Men den nogle gange, så når man er alene, det er faktisk der, jeg nogle gange mærker den mindst. Mm. Fordi så kan jeg virkelig være til stede og igen være til stede med naturen. Mm. Altså så, når først lige sådan hurtigheden den ligger sig, så er man altså ikke alene. Ja. Så er der et eller andet med en. Mm. Om man så vil opbygge en helt stor klinge og kalde det noget religiøst, det behøver man ikke engang. Altså sådan, men der er et eller andet, ikke også? Altså sådan, så begynder tingene at tale til dig på en anden måde. Mm. Og det er virkelig... Det kan jeg godt. Det er virkelig dejligt ved det her koncept, at det fremmer den. Mm. Sådan, det er det, der er svært at forklare også. Ikke? Altså, men det er sådan noget, man bare mærker inde i sig selv. Ja. Altså, og jeg har også oplevet det, synes jeg meget, også både på Caminoen, men også når jeg er ude at gå, at det er... Jamen det er... Ja,
hvad man kan kalde det, om det er nu, om man kan snakke tro, eller men det der med, at der ligesom er noget, der er noget mere, end man bare lige kan se og høre, ikke? Og at der er en følelse af noget samhørighed, som og man kan også tro på, at der måske er nogen, der hjælper en gang imellem, men jeg synes i hvert fald, at jeg mærkede meget på Caminoen. Der var sådan en samhørighed, som på en eller anden måde er større end en selv, som og jeg mærker det også herhjemme, når jeg, altså det mærker jeg jo, altså den tror jeg bare, jeg har med mig, og jeg føler mig heller ikke alene, når jeg går alene, og det var lidt sjovt, fordi jeg var lidt sådan, da jeg skulle på Caminoen der for 2 år siden, jeg var meget sådan, skal jeg gå alene, eller skal jeg følges med nogen, og jeg diskuterede det meget med mig selv, og jeg tror nok, at jeg var sådan lidt nervøs for måske som pige at skulle gå alene, og så jeg kom frem til, at jeg skulle gå følges med en, så jeg gik den første uge med min veninde, og så gik jeg 14 dage alene, og jeg i hvert fald, jeg fandt ud af, at der var ikke noget at være nervøs for at gå alene, jeg følte sådan en samhørighed, og der var bare folk, der passede på en, og Så jeg kan anbefale folk at tage faktisk alene afsted på Caminoen. Men også når man går herhjemme, jeg kan fuldstændig føle dig i, at det åbner op for en eller anden samhørighed, hvor man faktisk slet ikke er alene, når man går alene. Så det er i hvert fald ikke sådan ensom. Jeg har ikke nogen ensomhedsfølelse, når jeg går alene. Men det er nok også, der er nok også forskel på, hvis at have nogen at gå sammen med. Jeg har sådan, at jeg kan altid ringe til nogen, vil du med? Ja, ja. Så det er nok lidt værre, hvis nu man ingen havde kunne følges med, tror jeg. Ja, det kunne godt være lidt anderledes. Ja, der med valget. Men stadigvæk, så kan det være, at man, ja, hvis man ikke havde nogen at kunne, at man stadigvæk ville kunne opleve, at ved at gå ude og møde, så ville man opleve, at der, man er ikke alene. Nej. Jeg glæder mig til en dag igen at kunne gå på Caminoen. Jeg gik ikke hele vejen. Nej. Men jeg nyder også rigtig meget at gå herhjemme, og faktisk tænker jeg, at der er så mange smukke steder her i Danmark. Altså, og som du også siger, at det der med, man kan have shelteren i sin baghave, eller have oplevelsen af det helt simple. Det behøves ikke at være, man behøves ikke at tage langt væk, altså... Og det tror jeg egentlig, det er det der med, at det der med, at man bare sanserne bliver, man bliver helt koblet af. Og det kan egentlig være fuldstændig ligegyldigt, om det er 2 kilometer herud på vej til Nationalparken, eller om man tager flyveren eller toget sydpå. Altså det er faktisk ligegyldigt. Ja. Det synes jeg virkelig er en ekstremt vigtige pointe, og det er faktisk også det, jeg håber lidt at kunne vise til folk gennem det her, fordi at jeg hørte det her begreb mikroeventyr for et år siden eller sådan noget, og det har ligesom det har hangt fast i mig, fordi der er noget dybt essentielt i det, altså det her med, at eventyret, det ikke er noget langt væk, altså eventyret, det er et mindset, som du vælger at gå ind i, du vælger at sige, nu tager jeg på eventyr, og det er valgt ikke, det er ligeglad med, om du har betalt 10.000 for at komme på den anden side af jorden, og brugt så mange timer på det. Det er ligeglad, om du gør det, eller om du siger, at nu tager jeg rygsækken på, og så går jeg, og jeg ved ikke, hvornår jeg kommer hjem. Det gør jeg hjem om en time. Det kan også være, at der går 3 uger. Jeg ved det ikke, men nu tager jeg på eventyr. Fordi at det bliver nemt sådan noget, man skubber væk. Sådan noget, man siger, nå, men det er, når jeg har tid.
Det er, når jeg har en, det er, når jeg er færdig med det her job, og det er, når vi bliver gamle, og så har jeg mere tid. Og sådan. Mm. Det er bare ærgerligt at udskyde det, fordi du kan også gøre det på en søndag. Ja. Du kan også gøre det på en torsdag aften. Du kan gå ud, så kan du finde, så kan man, hvis man bor i Thisted, så kan du lige høre dig, når du kan sove her. Så kan du tage, så kan du nå op på arbejde dagen efter. Mm. Der er ikke noget. Du behøver ikke at ofre dig selv for det, men du kan tage på et eventyr lige nu. Mm. Altså, der er ikke særlig mange undskyldninger. Nej. Det er der virkelig ikke. Nej, det er rigtigt. Altså, eventyret er der jo egentlig hver dag, og det er jo egentlig, man kan sige, det er jo egentlig noget, der jeg synes, der er rigtig vigtigt, at vi har fokus på, egentlig, at vi sådan, altså det der med at nyde de der små ting, faktisk. Altså, man behøver så ikke at have alting, det bare sådan, altså man skal ikke, det behøver ikke være så perfekt, eller, altså det behøver ikke, men det er noget med at glæde sig over de der små ting, altså, og det kan man jo sige, at det har vi jo skulle virkelig træne os i her i coronatiden, hvor vi har været så meget hjemme, og vi skulle helst ikke se særlig mange mennesker, og der tror jeg, det har været lidt forskelligt, hvordan man har oplevet det. Men jeg ved ikke, om vi kan inspirere hinanden til, ja, vi kan inspirere hinanden til at bruge min baghave med de små eventyr, men jeg synes jo, det er, og det er jo også lidt med, at om vi, det der med at måske også nogle gange at få stået af det der ræs, der er nogle gange, altså, ja, jeg kan jo nok nogle gange måske drømme lidt om, at vi ikke skulle have så travlt, og måske ikke behøves at skulle arbejde helt så meget, og det der med også det der forbrug, altså jeg synes jo, det er meget interessant i virkeligheden, at om vi kunne nedsætte noget af alt det her forbrug, også man kan sige med klima og sådan noget, altså kunne de der lidt, jamen det der, man kan sige, all inclusive ture sydpå, hvor du kan spise dagen lang, og altså, det er også fedt, og jeg må så blankt erkende, jeg har aldrig prøvet det. Nej. Altså, jeg er virkelig en dårlig, og jeg har, men jeg tænker bare alligevel, at kunne det her bruge min baghave-koncept også være med til, at jamen, man behøver sikkert skal bruge så mange ressourcer på at rejse langt væk. Og så kan man sige med, jamen vi, altså, men, altså måske, altså det der med glæden over at være, ja, have de små eventyr herhjemme, at det ville være rigtig godt for klimaet, faktisk. Ja. Det vil det jo at undersøge ens nærområde. Ja. Altså, det er jo alt det. Ja. Og måske også nogle gange for vores sanser. Altså, ja. Det der med, at altså, ja, det kan også være lidt hårdt at skal køre mange kilometer sydpå, hvis du har 14 dages ferie. Og, det er en stor omgang. Ja, det er det. Altså. Men ikke for det. Altså, kunne man måske gøre det lidt sjældnere? Altså, jeg tror måske, jeg vil stadigvæk synes, at det er hyggeligt at komme ned og opleve nogle andre kulturer og sådan noget, men måske gør det lidt sjældnere, ja. og så værdsætte de her eventyr, ja. Der er lige omkring, ja, som du siger, man kan gøre på en søndag, eller lige når man går uden for en større, ikke? Altså, ja. Og det synes jeg, vandreturene for mig er blevet, altså det er i hvert fald blevet mine små eventyr, som er lige uden for døren, altså, og jeg glæder mig allerede til at skære afsted igen. Jeg havde det faktisk sådan lidt, da jeg var afsted her for et par dage siden, at wow, jeg kunne egentlig godt bare gå igen næste dag. Og det var lidt den der Camino, ja. Hvor man så bare går hver dag. Altså, så jeg synes virkelig, det er et godt koncept, det her med, at vi kan låne vores haver ud. Og ja, det der med, at vi behøver sikkert jo heller at have så store budgetter på vores ferie, men at man kan nyde de små eventyr, og så måske møde nogle mennesker, som man kan blive inspireret af. Og jeg er da sikker på, at når vi får besøg, at så bliver vi inspireret til nogle ture, og vi kan gøre det også. Altså, det kan være, at de har en god idé til, hvordan vi kan
gør et eller andet mere ved vores shelter. Eller, altså, ja. Jeg mener bare, at den der hjælpsomhed, og den er der jo. Ja. Når, åbenheden. Ja, når vi lukker op for ja. Det. Og den gør også begge veje, altså, fordi det er jo netop også, at jamen, hvis du ikke er sådan en, der måske har lyst til at gå Caminoen hele dit liv, jamen, så kan du åbne din have op, og så kan du få Caminoen hjem til dig. Ja. Så kommer der folk, der ligesom er på rejsen hjem til dig. Og så har man ligesom, så er der en eller anden, på en eller anden måde en reciprocitet, altså en eller anden sådan, ikke fordi at det er noget for noget, men jeg har også noget inspiration at give, og det har du også som menneske. Mm. Og det er ligesom, det åbner man sig for. Yeah. Fordi tit så, nu, jeg tror også, du nævnte et eller andet mere, at så tager man ned til et eller andet fremme sted for at opleve en ny kultur, eller nye mennesker eller sådan noget, men altså, jeg kender engang min nabo. Jeg ved ikke engang, hvordan min nabo ser ud. Nej. Altså sådan, eller sådan, det, folk, altså, det fremmede, det er tæt på. Ja. Sådan, og nogle gange, det der tæt på, det der er mest fremmede, fordi at man har set på det så meget, at man er blevet blind for det. Ja. Men kan man sætte sig ind i et andet mindset, hvor man ser det som ny, som en rejsende? Måske, det vil jeg i hvert fald sige, man kan. Ja. Ved at netop at gå de her ture, eller altså, i hvert fald undersøge, hvordan kan jeg få eventyret? Altså, hvordan kan jeg tage på et lille eventyr? Sådan, fordi det behøver man virkelig ikke at gå langt for. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Og det har du fuldstændig ret i, det der med, at det der med, at man ikke lige, man faktisk ikke kender sin nabo, altså, det er jo virkelig tankevækkende, ikke også? Altså, og det kan jo være, i hvert fald være en god, det der med at gå hen og snakke med, snakke med mennesker, altså det er sikkert lige din nabo, men så er det en nabos nabo, man dem, så først kaffe med, det var også en virkelig fin historie, altså på mors der. Ja, det var simpelthen så hyggeligt, det var helt, og det har jeg faktisk sådan lidt en tanke om, nu er det jo den der meget, meget fine 150 km tur rundt om mors der, og jeg havde sådan en tanke om, at hvis nu jeg boede på den rute, så vil jeg sætte sådan et lille skilt ud til vejen med en kaffekop på. Fordi det var jo det, man havde på Caminoen, ikke også? Der var der jo stops hele tiden med små kaffekolletje. Men det der med, at man lige kan gå ind og få sig en, bare lige den der lille kop kaffe der, og det er ikke fordi, jeg drikker meget kaffe, men der er et eller andet, når man vandrer, så er det altså super godt med. Så det har jeg sådan tænkt på, at det kunne også være det der med, det kunne være et sjovt kaffekoncept også, fordi det er også med til, at man lige får snakket med folk, hvem har en kop kaffe i virkeligheden? Det er de fleste her, eller andet har, det er min erfaring. Ja. Men så det der med naboerne, altså at vi bliver bedre til at få åbnet op til naboerne. Nu har vi har en suppeklub med vores nabo herovre, hvor vi laver suppe til hinanden. Vi skiftes til at lave suppe, og så går man lige over. Det kan være det, Jan. Det er 3 kvarter, og så får vi snakket, og vi får lavet den der suppe der, og så går vi tilbage igen. Så det er sådan meget ukompliceret, men en ny suppe, helst en ny suppe. Helst en ny. Hver gang. Så skal man så, lige. Ja. Så vi har prøvet rigtig mange supper igennem årene. Ja. Så min mand, han mener, det eneste suppe, vi ikke har smagt endnu, det er en ligustersuppe. Ligustersuppe? Jamen, den kan man jo godt få lavet. Det må det ikke være her i området. Ja. Den skal prøves. Den skal prøves. Det kunne godt blive noget New Nordic. Ja. Det kunne godt blive en ny. Ja. Men så har vi jo herover derhen, der har vi en hel masse ramsløg, som faktisk gror vildt. Så det var det var den sidste suppe vi fik. Det var ramsløgssuppen. Ja. Så ja. Ja, så det er meget lækkert. Ja. Ja. Kunne du tænke dig at vise mig rundt i haven? Ja. Sådan og lige kigge lidt, hvis du havde lyst til det. Ja, det kunne være fedt. Ja. Nu er der heller ikke mere te. Nej, det var virkelig en lækker te. Det var godt. Virkelig lækker te. Det var godt. Det var sådan lidt, var der lidt lakrids-agtigt, eller sådan et eller andet. Ja, det var det nemlig. Lakrids-agtigt stemning. Ja, hvis du vil se med på rundvisningen i Nannas fine have, så tun ind i morgen. Men inden da, så skal vi lige forbi en anden have i Thisted by.
Der er nemlig et væld af haver at finde på Bromen Baghave. Og den næste have er faktisk en kolonihave. Midt i Thisted så finder man Christians gave. Du kender måske Christian. Han var konge fra Danmark i 1839 til 1848, og faktisk også Norge i en meget kort periode fra den 17. maj til den 10. oktober i 1814. Den 11. januar 1844, der forærede han Thisteds borgere den her park, og der er navnet også Christians gave, og den har siden været en vigtig og elsket del af Thisted. I 1945 der blev der anlagt et friluftsteater, og i 2017 der byggede man en ny scene på stedet, og der er nu bænkeplads til 300 mennesker og græsareal til 1000 siddende tilskuere. Hvis man går igennem Christians gave i Thisted Midtby, så finder man nogle fantastiske områder fyldt med kolonihaver. Og for mig er der altså noget ret magisk og fantastisk ved kolonihaver. Det der med at have et lille hyggeligt areal, som er uden for ens hjem, et sted man lige kan tage hen for at finde et pusterum for hverdagen. Noget som jo i den grad går i tråd med at bruge min baghave. Og i modsætning til sommerhus, så er det faktisk muligt at købe for folk, som ikke sidder på en eller anden gigantisk arv eller en eller anden stor formue. Vi har nemlig et kolonihaveforbund i Danmark med over 400 haver. Deres ønske er nemlig, at haver skal være billige og tilgængelige for folket. Derfor er værdien ikke bestemt ud fra markedet, men er fastsat fra foreningssiden. Her skaffer man typisk en have via en venteliste, så det er bare med at skrive sig op. I Viborg har vi hele 4 foreninger, som er medlem af forbundet. Der er Hedehavene, Lundborg, Skovly og Solvang. Kolonihaveområdet her i Thisted Midtby føles lidt som sådan en skjult perle. Det er jo egentlig i centrum af en by, men alligevel føles det som om, man er omgivet af skov. Og det er man nok egentlig også, så det giver ret god mening egentlig. I dag så skal vi møde Linda, som har en super fin kolonihave, som går under navnet Hawaii. Rigtig god fornøjelse. Hvor lang tid har du haft det her sted? Altså, det har jeg haft i 7 år. Ja. Faktisk. Ja. Og havde du tænkt på at få stedet i lang tid, eller sådan, kom det bare... Hvordan? Det var faktisk en lidt sjov historie, fordi den var på nettet. Ja. Og så havde jeg en søn, og han syntes, vi skulle byde på den. Og vi troede faktisk ikke, vi fik den, men så fik vi den. Nej. Så det var rigtig dejligt. Ja. Og de har nydt det så meget haven. Ja. Men nu er de jo så store. Ja. Altså nu er det måske dig, der mest nyder den. Nu er det mig, der nyder den mest, ja. Det er virkelig også dejligt, fordi der er jo sådan mange forskellige steder, du har både sådan... Hvad vil man kalde det her? Sådan et drivhus næsten. Ja. Og så har du et hus herovre, sådan et lille køkkenagtigt. Ja, et lille køkkenagtigt ting. Og så dejlig have, sådan der er jo mange forskellige steder, selvom det er bare sådan en lille have. Ja, nemlig. Det er ret fantastisk. Sådan, bor du selv i Thisted? Eller? Ja, jeg bor i Thisted, ja. Hvad gør det at have det her ekstra sted? Altså sådan, jamen, det er bare et frirum, hvor jeg kan slappe af og være mig selv. Få en masse hyggelige snak. Ja. Ja, så snakker man med sådan naboerne, ja. Er der sådan lidt... Ja. Ja. Så der er sådan lidt samvær hernede, eller sådan lidt samvær. Ja, det er det også. Ja. Ej, det er dejligt. Det, jeg har også altid, altså, nu har jeg jo selv boet i Thisted, og jeg har altid været sådan ret fascineret af de her huse, fordi der er ikke så mange haveforeninger, der ligger så godt. Jeg føler sådan, det ligger lidt i midten af det hele, men du har også nærmest lidt skov med Christians gave rundt omkring. Ja. Så du har sådan et lille... Heldig sted midt inde i byen, så ja. Det er ret fantastisk ved det. Ja. Så. Og så har du tilmeldt dig at bo i min baghave. Det har jeg. Hvornår gjorde du det? Det gjorde jeg for 2 år siden. Det er faktisk næsten fra begyndelsen? Ja. Ja. Lige netop. Og det, hvordan så. Hørte du om det? Jamen, det var inde på Facebook hjemmesiden. Ja. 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 Så synes jeg, det kunne være meget spændende. Fordi at mit helbred har heller ikke været så godt, så jeg kan passe det så godt, så tænkte jeg, så kunne jeg jo bruge det på en anden måde, haven. Ja. Og der er måske andre, der også får lidt glæde af den. Ja, for det er en skam, der bare er så dejligt et sted, hvis det ikke bliver brugt nok, eller sådan. Ja, lige netop. Det er en ret fin tanke at så invitere nogen udefra ind på den måde. Det er ret fint. Og så har du haft flere besøgende. Det har jeg. Ja. Så, jeg har haft mange besøg, synes jeg. Nej. Ikke mange, men det har jeg haft besøg. En håndfuld? Ja. Ja. Der er nogen i sådan... Er det forskellige typer? Er det forskellige aldre? Sådan? Det er, jeg synes, det har været forskellige aldre. Ja. Ja, der har været mange, eller flere unge, men der har også været ældre. Ja. Og så
du er her ikke nødvendigvis, når de kommer, du, de kan bare jeg komme. Jeg kommer og siger velkommen, og giver dem nøglerne og sådan noget, så får de lov at være dem selv, hvis de har lyst. Der har været en enkelt, jeg også har vist rundt lidt i byen og sådan noget, fordi han var interesseret i det. Var det en, der kom langvejs fra så? Eller? Ja, det var en, der var på cykeltur. Ja. Men også en, det har været danskere, der har ikke været nogen. Ja. Det har det. Ja. Det er ret fint, at der er nogen, der vil besøge vores egen, kan man sige. Det er og meget. Og nysgerrig på det, det er dejligt. Sådan. Det er netop, vi har mange gode steder, synes jeg. Ja. Ja, det har vi virkelig. Ja. Især den her, fordi den kan man måske godt overse, når man kommer til byen, sådan Kolonihaverne og Christianshave og sådan noget, fordi der er mange, der, når man så tænker de Thy og Thisted, men det er Nationalparken og sådan noget, men Thisted by er også super, super, super dejlig. Ja, det er vi i hvert fald glad for at være her. Ja. Har du så nogle gange sagt sådan farvel til de her, har de sådan kommet og... Ja, det har vi også. Ja. Ja, og de har været glade for. Ja. Ja. Det har jeg. Ja, det er virkelig det er dejligt. Og så er de telt med, eller hvordan? Ja, de fleste de har godt nok fået lov at sove inde i huset. Okay, rene. Ja. Jeg tror, der er en enkelt, der har haft telt med, men ellers har de brugt huset. Ja, så det er jo faktisk... Ja, nu har jeg har selv været ude over, og så har der været en del shelter og sådan noget, men det er jo næsten endnu mere. Det er lidt det samme, ja. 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 Ja, det er virkelig dejligt. Ja. Hvad har du dyrket herinde? Nu sidder vi i drivhuset, sådan der er lidt forskellige ting. Vi snakker om, du havde en vinranke. Det har jeg. Lidt fersken. Ja, lidt fersken. Kommer der spiselige fersken? Ja, ja. Kan man det? Det vidste jeg ikke engang. Jeg ved også meget lidt om sådan noget, så det siger ikke så meget. Men... Ja. Ja. Så må du jo bruge baghaven til sommer, jo. Det er jo det. Så kan jeg jo komme og opleve frugten. Ja. Fersken, ja, det er virkelig dejligt. Ja, det er det eneste, du har, for jeg synes bare, at det virker til, at der står lidt. Jeg har lidt krydderurter. Ja, okay. Ja. Men er der også noget? Det ligner også, det er frugttræer. Det er frugttræer, du har groet. Det er så, det har jo været urtehave. Ja. Ja. Men nu er der sat frugttræer. Ved du, hvor lang tid? Altså, sådan, skal der gå mange år? Sådan, er det 4 år, 10 år? Eller? Nej, 4-5 år. 4-5 år? Ja. Så begynder der at komme. Ja, ja. Okay. Ja, det er da ikke helt galt, så. Det kunne jeg godt overtage mine forældre til, så de kunne godt lige mangle et æbletræ dernede. Ja, det er ret fint. Kunne du tænke dig måske at vise os rundt på selve... Det vil jeg gerne. På selve grunden, så kan vi lige tage en lille tur. Hawaii, er det noget, du har... Har du selv navngivet det, Hawaii? Nej, det har jeg ikke. Det var da du købte? Ja. Det var så. Ja. Det er ret fint navn. Hawaii. Det må næsten have været før, at de kaldte det Cold Hawaii. Ja. Tror du ikke det? Jo. Så du har, så haven har været frontløber? Ja. Så har vi... Er det forskellige træer? Ja. Eller? Ja, både det æbler og kirsebær og blommer. Ja. En enkelt pære. Det er fint at gå og glæde sig til. Ja. Og så har vi drivhuset. Og du, I har lige skiftet tal, eller? Ja. Ja. Altså. Og det er et større projekt? Ja. Nu er det i stand. Ja, men jeg har jo nogle store drenge til at hjælpe mig. Ja. Ja, det er dejligt med noget, noget håndkraft. Ja. Og det her, det er sådan en hovedhus, måske kan man kunne kalde det. Ja, det er med dig. Ja. Det var fint. Og så er der lige sådan en lille køkken derinde. Så hvis der kommer børn, så har jeg lidt lege, så jeg der. Ja, ja, det er jo meget godt. Og så har vi sovekammeret her, kan man måske kalde det. Ja. Det er ret fint. Det er jo virkelig en hyggelig lille grund. Det er det. Ja. Ja, det var alt for den her gang. Vi fortsætter brugen baghaveeventyret i morgen med en rundvisning af Nats have. Tak fordi du tog med, og på gensyn. Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30.
Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal.